På min snabelsutsko, der hedder Mirsi i bogen Krydder og Strik, der strikker jeg sådan en snoet hestetømmekant hele vejen rundt langs kanten. Og jeg vil her vise, hvordan at man let kan gøre det. Jeg har strikket masker op i begyndelsen af arbejdet og strikket en smule hestetømme. Strikket masker op igen på det næste stykke. Det står beskrevet i bogen, hvordan du gør det. Og nu snor jeg simpelthen. Og jeg har arbejdet med den blå og har lige strikket de sidste pinde her. Jeg kan se, at jeg skal faktisk lige have en mere, før jeg er klar til at slippe den og strikke videre med den grønne. Så jeg fører mine masker tilbage på pinden, præcis som vil jeg strikke en helt almindelig hestetømme. Er du i tvivl om det med hestetømmen, så se til min opskrift Haldil, hvor jeg strikker en ring og et armbånd efter samme teknik. Nu har jeg strikket her. Jeg strikker helt almindeligt her. Før maskerne tilbage på pinden. Strikker helt almindeligt igen. Hvis man har lavet en fejl på sådan en hestetømme, så er det ret let at rette den igen. For man strikker bare lige en lille stykke tilbage. Sådan der. Så lader jeg den hvile foran mit arbejde. Jeg tager fat i den anden hestetømme. Sørger lige for, at jeg ikke får den snoet. Trækker den op til mit arbejde igen. Sætter maskerne over på den arbejdende pind. Eller det er den hvilende pind i virkeligheden, men det er derfra arbejdet foregår, fordi det er der, man strikker den sammen med den orange del, der så her repræsenterer bunden på skoen. Strikker 2 masker, en ret løs af, strikker sammen med de orange, trækker den løse maske over, fører tilbage på pinden. 2 ret, fører masken løst over, en orange, tilbage på pinden, fører dem over, 2 almindelige, løs af, tilbage på pinden. Og så skal jeg lige strikke det lille stykke, for at give den noget snor af. Og her der er det 4 pinde, jeg strikker. Det er rigeligt. 2. 3. Og 4. Nu skal jeg have fat i den blå igen. Så den grønne, den hænger og hviler foran arbejdet, og den blå trækkes op. Jeg fører lige tråden bag om arbejdet, før jeg fører maskerne over på pinden. Over på pinden med dem, 2 ret, 1 løs af, 1 ret. Træk over. En løs af og træk over. Sådan der. Så er de på plads. Og jeg lægger den her op til. Når jeg lukker af, så syr jeg mine masker sammen her. Syr bare ind imellem dem. Og så sørger jeg for, lige inden jeg gør det, og lige bytte plads på dem, så den blå kommer til at ligge forrest, og den grønne ligger bagerst. Så slutter man snoningen rigtig fint. Så snoningen den ligger her. Snor man, hvor man lader det hvile bagpå, så vil den blå hele tiden ligge forrest. Lige nu er det den grønne, der ligger forrest. God fornøjelse.